Vi lever i en verden fyldt med energi. Os mennesker bruger energien til det ypperste og lidt mere. Vi går en fremtid i møde, hvor vi skal lære at frigive os fra brugen af de fossile brændstoffer og tage de vedvarende energikilder mest i brug. Hvad er den bedste energikilde, og hvordan udnytter man den bedst? Skal man fokusere på solenergi og vindenergi, eller noget helt andet? Der bliver født flere og flere mennesker. Derfor bliver vi nødt til at producere mere energi, som skal bruges lige nu og her. I øjeblikket bruger vi de fossile brændstoffer meget. Men hvorfor bruger man de fossile brændstoffer så meget? Er de bæredygtige? Giver de et godt udbytte? Eller har man bare nem adgang til det? Er det mindre brug af vedvarende energi på grund af dårlig oplagring af energien? Eller er det dårligt udbytte? Der findes mange forskellige energikilder. Nogle er bæredygtige, og andre er miljøforurenende. Vedvarende energikilder som f.eks. solenergi og vindenergi er meget bæredygtige. Hvorimod energikilder som kul, olie og gas er meget miljøforurenende. Alt afhængig af hvilke energikilder du bruger, påvirker det klimaet og alle levende organismer forskelligt. Siden 1750, da industrialiseringen opstod, er indholdet af CO2 og andre drivhusgasser i atmosfæren steget markant. Vi mennesker udleder mere drivhusgas til atmosfæren, end jordens planter og havets plankton kan optage og bruge i deres fotosyntese for at vokse. Om dagen skal planterne bruge vand, sollys og CO2 for at vokse. Om natten optager planterne O2 fra luften og omdanner det til CO2. Udledning af CO2 til atmosfæren sker blandt andet ved at køre eller flyve i offentlige og private transportmidler, som bruger benzin eller diesel som brændstof. Ved forbrænding af benzin eller diesel kommer der blandt andet restproduktet CO2. Til forbrænding af blandt andet benzin eller diesel skal der bruges ilt. Dette omdannes til energi, og restprodukterne H2O og CO2. Energien får bilen til at køre, H2O'en fordampes, og CO2'en kommer ud i atmosfæren. Kuldioxiden driver ud i atmosfæren. Når en drivhusgas, f.eks. CO2, slippes ud i atmosfæren, kan det have konsekvenser for vores klima og dermed påvirke kulstofskredsløbet. Den første fase af kulstofskredsløbet starter under jorden, hvor dannelsen af kul finder sted. Organisk materiale bliver nedbrudt og kommer under pres i millioner af år. Herefter bliver blandt andet kul forbrændt af os mennesker og lavet til energi. Ved denne forbrænding udledes restproduktet CO2. Kuldioxiden bliver optaget af planterne, og i planterne sker fotosyntesen. Når planterne dør, bliver de til organisk materiale. Og processen starter forfra. Solens stråler slipper ind under ozonlaget og reflekterer på jordens overflade og varmer jorden op. Men når strålerne skal tilbage, kan de ikke komme ud igen på grund af den mængde af CO2, som ligger under ozonlaget og fungerer som et slags skjold. Strålerne vil hermed blive ved med at varme jorden op og skabe en ubalance i temperaturen og ændre derfor vores klima. Bliver vi ved med at udlede drivhusgasserne, vil der ske store forandringer rundt omkring i verden. For eksempel vil verdenshavene stige, da Grønlands og Sydpolens is vil smelte. Dette vil sætte flere øgrupper og lavtliggende områder i stor fare, og de vil i værste tilfælde blive oversvømmet af vandet. Temperaturen og dermed klimaet vil ændre sig. Ud fra dette vil man kunne se en forandring rundt omkring i verden i forhold til dens klimaer. Der vil både være positive og negative klimaforandringer. For eksempel kan det være positivt, når temperaturen stiger her i Danmark. Kornet på markerne vil have det nemmere med at vokse, og derfor vil landmanden få et større udbytte og tjene flere penge. Derimod vil det være negativt, hvis temperaturen stiger i kolde områder med megen is, f.eks. Grønland. Isen vil smelte og omdannes derfor til vand. Vandet vil forårsage en stigning i havene og sætte lavtliggende områder i stor fare. Disse risikofaktorer er konsekvenserne af det, som man kalder for global opvarmning. Vedvarende energi er en nyopfundet vej til bæredygtig energi. Ideen om en verden kørende på grøn energi er stadig under udvikling. Der er mange forskellige vedvarende energikilder, som er bæredygtige og kan bruges lokalt og globalt. Vindenergi er en vedvarende energikilde, som er meget bæredygtig. Vindenergi fungerer ved, at en mølle bliver drevet rundt af vinden. Inde i en vindmølle er der en generator, som laver strøm via en dynamo. I en vindmølle er der nogle ting, som er yderst vigtige for at generere mest muligt strøm. En vindmølle skal være placeret et sted med en masse vind, det vil sige et højt sted, hvor der ikke er bjerge eller bakker i nærheden. Man kan fx placere en vindmølle på havet eller på et øde område som en mark. Vindmøllen skal også have et stort vingefang for at kunne cirkulere rundt med meget kraft. Inde i vindmøllen skal dynamoen have en speciel opstilling for at give mest energi,
Opstillingen ser sådan ud. Vi vil nu forsøge at lave en generator. Formålet ved forsøget er at lave brugbar strøm via en simpel generator. Vi skal bruge en strømforsyning, 2 muffer, en motor, et elastik, en drejemagnet, en U-kerne, 2 1600 vendingsspoler, et voltmeter og til sidst ledninger. Fremgangsmåde. Først placerer vi mufferne for at stabilisere drejemagneten og motoren. Så strammer vi motoren til, placerer drejemagneten og sætter elastikket på. Tilkobler strømforsyningen til motoren. Tilføjer U-kerne og 1600 vendingsspoler under drejemagneten. Tilkobler hele opstillingen til voltmeter. Vi tænder nu strømforsyningen. Man kan nu se, at motoren er i gang, og voltmeteret giver udslag, det vil sige, at vi genererer strøm. Det som sker er, at når motoren får drejemagneten til at dreje rundt, overføres energien til U-kernen via magnetisme. Drejemagneten har et magnetfelt, som begynder at bevæge sig, når drejemagneten drejer rundt. Dette magnetfelt påvirker U-kernen ved, at magnetfeltet hele tiden bliver vendt, og ved det kommer der vekselstrøm ind i 1600 vendingspolerne. Derefter er det simpelt. Spolerne overfører strømmen videre til en pære, eller i dette tilfælde voltmeteret, via ledninger, og på den måde genererer man strømmen. Solenergi er energi drevet af solens lys. Lyset fra solen rammer solcellen og bliver fanget af solpanelet. Inde i solcellen er stoffet silicium, som optager energien fra solens lys og omdanner lyset til elektricitet. Selvom der er overskud, kan solcellerne stadig generere strøm, da solens lys stadig går igennem skyerne. En solcelle kan optage op til 20% af solens energi, hvilket gør solenergi meget effektiv. Bølgeenergi er en ny måde at lave energi på ved brug af en vedvarende energikilde. Bølgeenergi blev opfundet i 2000 af 2 danskere ved navn Kjeld Hansen og Niels Hansen. I dag har vi et bølgeenergianlæg tæt ved Thy, som stadig bliver brugt i dag. Bølgeenergi fungerer ved, at en slags pude med luft i bevæger sig via bølgerne og får et stempel inde i armen til at bevæge sig. Dette stempel overfører kraften til en dynamo og genererer hermed strøm. Bølgeenergi er en rigtig god vej til en grøn verden, da 0,02% af havets energi kan give nok strøm til hele verden. Vedvarende energikilder er meget effektive og giver et godt udbytte på længere sigt. Dog er der et problem ved dem, som endnu ikke er blevet løst. Vedvarende energi kan ikke lave strøm hele tiden. For eksempel kan vindmøller ikke lave strøm, når det ikke blæser. Det er et problem, fordi man ikke kan lagre strømmen billigt. Lithiumbatterier, som vi har i vores telefon, er meget dyre og kan derfor ikke bruges til at lagre overskudsenergi. Verden har brug for en billig måde at lagre strømmen på. Mange iværksættere er derfor begyndt at finde på idéer til dette problem. En idé er opfundet af Gottlieb Paludan-arkitekterne, som allerede har lavet en prototype af ideen i Danmark. Ideen går ud på, at de laver et kæmpe bassin ude på havet. Dette bassin kan så blive fyldt op med vand ved hjælp af andre vedvarende energikilder som vindenergi eller solenergi. Når de så har brug for energien, åbner de nogle sluser og fører vandet igennem et hjul, som er tilsluttet en generator. Der er mange energikilder, som kan bruges af store firmaer med mange penge, som tør investere i vedvarende energi. Men dette er ikke nok, hvis vi skal lave en grøn verden. For at gøre dette skal der også produceres grøn energi på lokal plan. Solenergi er en effektiv vedvarende energikilde på lokal plan. Alle med lidt overskud kan købe et solcellepanel og få gratis energi i fremtiden. Dog er vindenergi en dyr investering. Det vil sige, at normale borgere har ikke råd til en vindmølle i baghaven, og derfor er vindmøller egnet til global plan. Bølgeenergi er en anden energikilde, som ikke egner sig til lokal brug. Bølgeenergi foregår naturligvis ud på havet, og der er ikke særligt mange beboere, som har et hav i baghaven. Verden bliver mere moderne og udvikler sig teknologisk. Flere mennesker flytter fra land til by på grund af urbaniseringen, og derfor skal vi bruge meget energi for at opfylde byens energibehov. Derfor har verden brug for en vedvarende energikilde, som kan bruges lokalt og globalt. Her kommer solenergi ind i billedet. Solenergi er både effektiv på lokalplan og globalt. Solcellerne er kun effektive, hvis man placerer dem det rigtige sted.
For eksempel ville det være klogt at placere solceller i et tørt område med mindst muligt nedbør. Vi tror, at om 80-100 år vil verdens energiforbrug være dækket af vedvarende energi. Vi tror dette, da vi allerede dækker over 20% af energiforbruget med grøn energi. På baggrund af vores informationssøgning er vi kommet frem til følgende konklusion. Vi mener, at den bedste energikilde er vedvarende og kan fungere bæredygtigt på lokalt og globalt plan. Der finder vi en vedvarende energikilde væsentlig. Solenergi mener vi er den bedste energikilde på markedet lige nu. Selvom at de fossile brændstoffer giver bedst udbytte, fungerer de kun lige nu og her. Fossile brændstoffer slipper snart op, og derfor skal man lære at tage de vedvarende energikilder i brug. Fossile brændstoffer påvirker også kulstofskredsløbet på en negativ måde og påbegynder en global opvarmning via en øget drivhuseffekt. Oplagring af vedvarende energi er stadig et problem. Vedvarende energikilder kan ikke altid producere energi, når der er brug for det. Den overskydende energi skal derfor lagres et sted. Problemet er, at vi endnu ikke har fundet en effektiv måde at lagre energien på.